Sevilla er stadig med 3 turneringer, og Nolito glæder sig over klubbens udvikling på fanscenes vejen. Sevilla ligger på 6. pladsen i La Liga og er i kvartfinalerne i Champions League, ligesom de er i finalen i Copa del Rey. Den positive udvikling glæder offensivspilleren Nolito, som især understreger, hvor vigtigt det er for klubbens fans. Vi kan se, hvor svært det er at spille med 3 turneringer. Real Madrid kæmper kun med Champions League, Atletico Madrid er ude af Champions League og Copa del Rey, men vi er stadig med, siger Nolito ifølge Football España til Cadena Ser. Der er mange fans, som er kommet til kampene i mange år og kan nu se os være nået så langt i Champions League. Udviklingen er vigtig for fansene, og de er glade for, hvor vi er lige nu. Næste opgave for Sevilla er en kamp mod Barcelona i La Liga, inden Bayern München venter i Champions League. Stream Sevilla, Barcelona, PSG Sport Player.